I hundedagplejen Potefryd i Brabrand kan travle aarhusianere med god samvittighed overdrage hunden til dagplejemor Lise Søballe. En gammel fabrikshal danner rammen om 2 store hundegårde, et putterum og kontoret, hvor Lise administrerer dagens dagplejebørn. Hunde de får en masse stimuli i og med, at de er sammen med hinanden hele tiden og går og snuser hinanden i begge ender og leger og kommunikerer på kryds og tværs. Og så får de brugt noget energi. Energien brændes blandt andet af på vippen. Og så stille. Dygtig. Det var godt. Midt på dagen kan en lur være tiltrængt. For nogen mere end for andre. Så hunde er jo flokdyr, og de er jo ikke skabt til at være alene hjemme i 8-10 timer om dagen. Det er de altså ikke. Herbie er en bomuldshund på 4 år. Hver anden dag afleverer Annette Jacobsen Herbie i hundedagplejen. Og når han er alene derhjemme, så er han som regel alene en 6 timer eller sådan noget i den stil. Og vi kan godt mærke, når vi så kommer hjem, så har han en masse krudt, han skal have forbrugt. Det har han ikke, når han har været herude, fordi så har han brugt en masse krudt, så er han nærmest bare træt. Meget træt. Gensynsglæden er ikke at tage fejl af, når Herbie ser sin mor igen sidst på eftermiddagen. Ja, har du en god dag? Ja, det har du. Inden Herbie går på weekend, skal der lige styr på næste uge. Ja. Men ellers sædvanlig tid tirsdag. Ja, tirsdag. Ja. Med sikkerhedsselen spændt og Annette bag rattet, takker Herbie af for i dag.